Hej og velkommen til Kingtips. I det her afsnit der skal vi se på en af de mange måder, der er at klargøre sin DSMB før at dykke. Godt. Når vi skal se at samle vores bøje, er det første, vi skal gøre klar vores linjehjul. Det her linjehjul har jeg forberedt en lille smule ved at tage noget line af og rulle det op lidt skråt på den ene side, så jeg får adgang til de huller, der sidder over i den anden side her. Det skal vi bruge på et tidspunkt, når vi skal til at sætte dobbeltanter eller snor igennem de huller, der sidder her. Godt. Nu skal vi se. Det her, det er min måde at gøre det på. Den fungerer for mig. Der findes rigtig, rigtig mange andre måder at gøre det her på, men det her virker i hvert fald. Godt. Det første, jeg gør, er, at jeg laver et loop på min snor, der er stort nok til, at jeg kan pille hele linje ud igennem her. Så binder jeg en knude. Sådan der. Som ser sådan der ud. Så gør jeg simpelthen det her, at jeg sætter snoren igennem loopet herover og kører linehjulet igennem. Hvis jeg nu bare gør sådan her og trækker til og skal pille linehjulet af, så kan det være ret svært, for jeg kan ikke få fat i den lille snor, der sidder derinde. Så det jeg gør er, at jeg trækker lidt ud og binder en knude herude. Den her knude skal jeg bruge til noget andet bagefter, så den får simpelthen en dobbelt funktion. Når jeg så trækker den ind der, så kan jeg hive linehjulet af på den her måde. Godt. Så ruller jeg hjulet op her. Så langt der vil jeg komme. Jeg tager der, hvor bøjen sidder, kører den ned i den modsatte ende af loopet der, og kører rundt om. Så har jeg den her dem. Så tager jeg min dobbeltanter, og så finder jeg et hul, hvor jeg kan sætte linen igennem. Det stykke line, der skal ud, skal være samme længde, eller lidt kortere end den dobbeltanter, jeg bruger. Jeg kører den igennem her. Tjekker lige, at længden er god. Det er den her. Putter igennem her. Jeg drejer om på bagsiden. Kører en gang rundt. Åbner. Og kører rundt og sætter fast sådan der. Det, der sker her, er, at uanset hvor meget jeg vimser rundt med mit linehjul og min dobbeltænder, så vil det ikke ryge af. Modsat. Hvis jeg for eksempel... sætter jeg lige på igen. Hvis jeg for eksempel tog min dobbeltænder og satte igennem et hul her direkte, så vil den på et eller andet tidspunkt klikke af sig selv. Hvis jeg sætter den modsat, så vil den også klikke af på et eller andet tidspunkt af sig selv. Det undgår jeg simpelthen ved at samle bøjen på den her måde. Når jeg skal sende bøjen op igen, så åbner jeg linehjulet her, tager den her af, klikker af her, og sætter den fast i en D-ring på min vest. Jeg trækker snoren ud. Sørg for, at linehjulet er rullet helt op til bøjen, så der ikke er noget fri line i vandet. Fri line er noget værre noget, for det kan sætte sig fast i alle mulige ting. Så åbner den bøje. Whoops. Der. Tager den ud i vandet. Jeg holder så med min tommelfinger, min pegefinger, i hullet her. Kommer op. Tager fat i ventilen og holder her. Så tager jeg min regulator ud af munden, blæser bøjen op. Det har vi en video, hvor du kan se, hvordan man gør her. Blæser den op og slipper den. Nu vil bøjen begynde at suse opad, så jeg trækker den ud, så jeg ved, hvor linen er. Holder den sådan her. Hvis jeg taber linehjulet herover, så er jeg fat i bøjen her. Hvis jeg taber bøjen her, så er jeg fat i linehjulet her. Når bøjen er kommet helt op, så vil snoren stå den vej. Så vil jeg tage min dobbeltænder fra min vest igen, køre den rundt omkring linen og sætte ind i hullerne her. Når jeg så slipper, så vil linehjulet bare hænge her i midten. Der tager jeg så min computer, og så tjekker jeg, at linehjulet ligger på den dybde, som det stop, jeg gerne vil have, er på. Hvis jeg for eksempel skal holde et sikkerhedsstop på 5 meter, så vil jeg tjekke, at det her er på 5 meter. Og så behøver jeg bare holde øje med hjulet, og ikke så meget min computer, mens jeg ligger på stoppet.